Et hjertens god aften. Håber, I har haft en vandafuld jul. Som hver anden dronning skal jeg, Wanda, selvfølgelig også holde en nytårstale, og håber selvfølgelig på at få flere seere end vores kære statsminister. 2010 har været et stort år for mig. Jeg er blevet bedre til min makeup, hvilket betyder, at mit makeup-bord er fyldt til randen med nogle af de bedste sager. Et par nye frisyrer og en masse nyt tøj er det også blevet til. Homemade, of course. En af de større ting er at være kommet på nettet. Nu kan folk følge mig på Facebook, Twitter og ikke mindst YouTube. Så må jeg ikke snart få en eget drag race eller talkshow. En af mine store oplevelser i år var at komme til koncert med en stor kunstner. Miss Born This Way, Gaga. En rigtig stor oplevelse for mig og mine nære. 2010 var året, hvor Ricky Martin sprang ud af skabet, Take That blev genforenet for alvor. Michael Jackson sagde hej fra graven med et nyt album. Og i Danmark kan transseksuelle nu få et X i deres pas i stedet for det traditionelle M eller K. 2010 bød også på en hvid og meget kold jul for hele Danmark. Så bare ben og stiletter har ikke været det bedste at have på i denne tid. Men kære konventer, Wanda giver ikke op. En speciel tak til de søde sømænd og alle de homoseksuelle på Grønland og Færøerne, samt de danske minoriteter i mindretallet i Nordslesvig og det danske folk. Håber I alle må komme godt og sikkert knaldende ind i det nye år. Husk gummi og sikkerhedsbriller. Birte Kær bevarer Danmark. Godt nytår.